se, der står lige her, fordi det sidder. Men det kan godt være, det kommer. Det er den lille påmindelse, jeg kan huske, hvad det hedder, men i hvert fald, I skal... Ja, det kan godt være, det går lang tid før min video kommer ud. Så det må jeg undskylde, så går sådan lang tid, sagde, da vi kom nogen til en af mine forrige videoer, der kom et brag af videoer. Og hvis der vil se, husk at abonnere og like det. Men et brag af videoer, og de skal bare ikke komme, og det skyldes, at jeg ikke har tid. Men det må jeg meget undskylde. Hvis jeg laver den video, og den så ikke kommer. Det her på forhånd, og det her det mener jeg for alle mine fremtidige videoer. Måske laver jeg en ny, hvis jeg nu bliver mere populær, så det var bare det, jeg havde at sige. Der har også noget, jeg skal huske. Nu. Nå jo, på min YouTube-kanal kommer det nok fremover til at være min Emilio. Jeg kommer til at spille på. Der er videoer på. Der er Pokémon Go-videoer. Spillevideoer det der. Men det kunne godt være, det kommer lidt der på min kravle. I hvert fald, I må godt. Jeg skriver den her som overskrift til Emilie Milo, må I så tage. I må bare se Emilie Milo, hvis det kun er jer, der ser. Altså, der er nogle af jer, ikke? Hvis der er en eller anden, to der måske derude, der faktisk ser mine videoer, så må jeg meget gerne kigge ind på Emilie Kravler, fordi det er også meget at lave ting til de samme videoer. Bare noget andet, ikke præcis det der, men den samme slags ting. Så ja, det må I vældig gerne gøre. Jeg skriver det også dernede, hvis I kan se det. Dernede, at det kommer helt sikkert. Det skal jeg helt sikkert bare med. Fordi de er så fede. Det er nemlig, så rigtig vigtigt, men det var det, jeg havde at sige. Så, jeg skal sige, hvad med jer? Der er sådan, der kommer en... Lige om det kommer der en video på Emilie Milo, som I meget gerne lige hurtigt må vente på. Måske tjekke den ud, når det kommer i en 20 minutter eller sådan noget. Ja.